Der er trængsel på Fyn i de her dage. For der er masser af festligheder. Hvad er det fedeste ved at være på festival? Hyggen. Man ved, at gamle venner. Det er fællesskabet, tror jeg, den gode musik. Møde glade mennesker. Det er god musik. Lige nu er der ikke én, men to fynske festivaler i fuld gang. Det er 32. gang, der bliver fyret op under Middelfart til Rock under Broen. Det kilder lidt i maven, når jeg tænker, at jeg har ansvaret for så mange mennesker. Det giver en lille uro og en lille kilden, men jeg synes, jeg har stablet et godt team på benene. Og vi står sammen, og vi løfter i flok. Og der er højt humør. Ja, det er bare nogle fede dage. Især når vejret er godt, som det er nu her, ikke? Så er det fantastisk at kunne sidde og nyde noget god musik og... Ja, gode venner, og så den her stemning, der er til festivaler, det er bare fedt. Mens gæsterne nyder musikken og solen, knokler de frivillige. Det er pænt hårdt. Der er mange kunder til tider, og så er jeg jo en af dem, der så både har fredag og lørdag, og hvor vi bare giver en gas fra morgen til aften, begge dage. Så ja, det er hårdt, men skide sjovt, og vi hygger os. Og... Jamen, det er hyggeligt, og der er sådan en helt anden, altså der er sådan en helt sammenhold, og alle er sammen, og man hygger sig, og det er bare fedt. Mens de nyder en iskold fadøl under broen, er det lidt andre bobler, de nyder ved Egeskov Slot. Her har Heartland Festival været i gang siden torsdag eftermiddag. Hele ånden og stemningen hernede, hvor det hele bare er super smukt og super dejligt, og også sådan til vores segment, så man føler sig hjemme, selvom det er en festival. Mine døtre, der sagde, skal du ikke på Heartland i år, mor? Og så fik jeg lukket hende med. Det er skønt at sidde her og kigge på folk, der går forbi. Alle mulige farver og nuancer og kjoler og shorts og bukser og unge og gamle. Flot natur, og det er idyllisk, og det er godt vejr, og det kan bare rigtig mange ting i forhold til meget andet. Og det er så fedt, at vi mødes alle sammen og har den her festival sammen. Det er de kolde øl, og det er musikken. 100%. Ja.